anderledes. Skal vi have lydprøve? 1, 2, 3. Der er jo hul igennem her i hvert fald. Ja. Der er også hul, der er hul igennem. Så har vi også fået fikset mikrofonerne. Jeg kan byde velkommen til det næste indslag her. Det er Morten Remer, der sidder her til højre for mig, der skal tale med Charlotte Kasper Kessler om bogen, der hedder, nu skal jeg lige se rigtigt her, Den Sporløse. Og bagefter så vil Morten selvfølgelig signere hen i BordID. Ej, det passer ikke, hen i Ecro Libris. Sorry. Sådan. Værsgo til jer. Tak. Ja. Jamen, jeg vil også meget gerne sige velkommen til Morten her på Krimimessen. Og jeg kan jo måske, altså vi kender dig fra musikverdenen, men jeg må nok godt kalde dig krimiforfatter også. Det må du meget gerne, ja. Fordi du har jo udgivet krimier. Den første i 2016 Amok om en Michelin-kok. Ja. Ja. Og så Detonator fra 2017 om terror, sådan lidt vejsidebomber og noget. Måske. Ja, ja. Ja. Og så har du så i 2018 udgivet Den Sporløse, som er den, som vi skal snakke lidt om i dag. Men jeg kunne også godt lige tænke mig at spørge dig, fordi jeg ved, at du har fået noget udgivet lige her i marts. Ja, det er rigtigt. Og vil du fortælle lidt om ja, det? Ja, altså er jeg meget høj. For høj. Sådan der. Jamen det er fordi, at jeg blev kontaktet af Storytel, Mofibo, og de spurgte mig, om jeg havde lyst til at prøve at skrive en krimi til deres lydbogsformat, som jo er en original krimi, men skrevet som, til lydbog og e-bog. Og den udfordring tog jeg op, og det har været en anderledes proces, end at skrive en krimi på en traditionel måde, fordi at det har også lidt fungeret som en forfatterskole, vil jeg sige. Fordi selvom jeg har skrevet 3 bøger, og så nu den fjerde der, så tror jeg altid, man kan lære. Og jeg har lært rigtig meget i samarbejde med den redaktør, jeg havde på Mofibo. Og jeg er meget glad for resultatet, vil jeg sige. Ja. Jeg gjorde også det, at... og der er hun. Hej. jeg synes, det har flyttet mig meget i mit sprog. Og i den måde, jeg tænker at skrive på nu, det er blevet meget mere sansligt, og uden at det er fyldt. Fordi at, det er noget, jeg har gjort lidt ud af i de andre bøger. Det var ikke at lave fyld, fordi den skulle have mange sider, men at det der var, at det var ligesom væsentligt. Og der har jeg så kæmpet lidt med, hvordan kan jeg så komme videre med det. Og det synes jeg er lykkedes rigtig meget med Skyggemor. At jeg har fået det der ekstra lag med. Og det håber jeg, at... Ja. Og jeg må man godt prale lidt? Ja, fordi, ja okay. At den udkom her den 21. marts, ja, tror jeg det var. 21. marts, ja. Der er og den røg jo med det samme ind på top 10-listen, så det var jeg jo super glad for. Så jeg har faktisk læser. Og det er jo simpelthen det primære mål for enhver forfatter. Det er jo ikke at tjene penge, egentlig. Det er jo... at have læsere, fordi så er der chancen for, at man kan blive ved med at skrive til stede. Ja, men det er jo ikke en fysisk bog, altså vi har den jo ikke i hånden. Så, nej, altså, nej, den er jo derude, ja, og det er læserne ja. Også, ikke? Altså, jo, det, altså, hvordan har du det med, det ikke sådan er, at man ikke kan gøre sådan jamen, her? Jamen det synes jeg også, konceptet var sådan lidt underligt i starten, men nu kan jeg jo gå ind på appen og se kommentarer fra læserne, ikke? Og det er jo generelt rigtig fedt, heldigvis. Der er selvfølgelig også nogle nationsagtige typer, men den har fået, altså jeg bliver jo sådan lidt høj af det, må jeg sige. Altså det er ligesom at få en god pladeanmeldelse, ikke, hvor man også men her er det jo ikke en anmelder. Det er jo alle læserne, ikke? Og jeg tror Jus Adler har sagt, at de bedste anmeldere, det er hans læsere, fordi det er jo ligesom dem der ja. Bærer ham, ikke? Ja. Og det synes jeg er fuldstændig rigtigt. Ja. Du har i mange år levet af at producere musik. Og nu skriver du så som krimiforfatter. Den der måde, eller du skriver på, eller din metode og sådan, kan du bruge noget af det fra din musiksammenhæng over i det at være ja, forfatter? Ja, det kan jeg faktisk godt. Altså ikke, jeg vil sige, ikke idéarbejdet, det er ligesom, hvad det er, men, eller, og dog. Fordi når jeg skriver sange, så starter med sådan lidt med, jeg jammer i virkeligheden på min guitar eller klaver. Og så dukker der noget op i forhold til en tekstidé, jeg har.
hvor plotideen her lidt kan være lidt anderledes. Det kan lidt være den her med, at jeg læser en artikel om, at der i de danske modtagecenter, eller i hele modtagecenter generelt, at der ankommer en masse uledsagede børn og unge, som så pludselig forsvinder. Og jeg kan huske, da jeg læste nogle af de artikler der, så tænkte jeg, hvor forsvinder de hen? Og det blev ligesom starten til Skyggemor, fordi så synes jeg, der er jo desværre grundlag for noget grumt, uhyggeligt, spændende noget, fordi, og det er det, der sætter min fantasi i gang, hvor i musikken vil jeg sige, at det ikke så meget idéarbejdet, men det er mere processen med at skrive. Når jeg skriver musik, jammer jeg meget, laver ligesom en skitse. Det gør jeg også, når jeg skriver romanen. Og så derefter kommer efterarbejdet, det er jo det rigtigt, når man sidder og rytter op i sin tekst, fordi det vil jeg sige måske er 50% af det. Okay. Det er oprydningen. Der er det måske lidt anderledes end en sang, der pludselig kommer ud, eller ja, det tager jo 100 gange så lang tid at arbejde med sangen, efter den er skrevet. En sang kan tage 5 minutter at skrive. Ja, okay. Den kan også tage en uge. Mm. Og så justerer man lidt på teksten og melodien, men i en bog, synes jeg, der tager det. Jeg kan godt lave cirka 5-8.000 anslag, når det kører godt. Og det tager en dag, ikke? Ja. Men så bruger jeg måske også 1 eller 2 dage efterfølgende på at sidde og rydde op i det. Og så er der ikke ryddet op, før der er redaktøren har været på. Og også da jeg indlæste Skyggemor, ryddede jeg også op, for der var noget, der lød underligt. Jeg har jo selv indtalt det, at det lød underligt. Så jeg har fjernet en hel dialog fra den, fordi den var ikke plotbærende, men den var ikke naturlig at høre på. Mm. Og så noget, jeg også ligesom har lært i processen, og jeg kørte igennem de første kapitler, sagde han, ud med det. Ej, det var det, altså noget var væk, ikke? Men det var forfinet, ikke? Så den der bog er jo måske aldrig færdig. Nej. Jeg har også indlæst Den Sporløse. Det skulle jeg også lige til at sige, den findes jo også på lyd, så og man den kan har også ryddet op i efterfølgende, ikke? Ja. Men du har også brugt musikken i forbindelse med den her bog, for du har også lavet en bog-trailer, har jeg set, på YouTube. Ja. Og det er lidt spøjst, det er ikke sådan et soundtrack til en bog. Altså det er lidt en ny ting, ikke? Altså. Jo, altså det kom jo af en skør idé, fordi hele hovedpersonen i Den Sporløse, den serie, det er en politikommissær, der hedder Martin Rømer. Og jeg har hele tiden haft det billede af, at det skulle være skuespilleren Carsten Bjørnlund, som skulle spille hovedrollen i min kæmpe tv-serie, der kørte derude. Og jeg har fået solgt tv-rettigheden til Detonator. Ja, til to. Så det havde begyndt at få lidt gang på jord, og Carsten Bjørnlund, som jeg kender fra gamle dage op fra Helsingør, han ville godt være inden over det. Og så da Den Sporløse kom, så han har et totalt hardcore undergrunds rockband. Band, ja. Og så spurgte jeg, om han ikke havde lyst til at skrive en sang til traileren. Ja. Og det er det, der kom ud. Og de lavede også en total obskur video nede fra øvelokalet. Ja, det er ret fedt. I kan gå på YouTube og se det. Det er meget sort og underligt på den fede måde, synes jeg. Ja. Det er anbefalesværdigt, vil jeg sige. Og det, nu sagde du lige det der med film- og tv-rettighederne, som du har solgt til din bog nummer 2, Detonator. Ja. Har det haft nogen betydning for Den Sporløse? Altså, nej. Fordi det er jo den samme detektiv, der går igen i bøgerne, ikke også? Altså, det betyder ikke, har ikke påvirket dig, mens du har skrevet den næste fordi, bog? Da jeg besluttede mig for at prøve at arbejde på en trilogi, der havde jeg ligesom hele 3'eren har jeg faktisk også på plads. Så hele det forløb, det er jo ikke kun plottet i den enkelte bog, det er jo også hans liv, det indre og det ydre, og det synes jeg er en vigtig ting i dagens krimi, at man har det her liv og de udfordringer, de har, og det skal påvirke historien. Det skal ikke bare være et benspænd. Nej. Dem kan jeg ikke bruge til noget, så det skal være noget med, det skal influere på historien. For eksempel også min hovedfigur i Skyggemor, han er journalist, arbejdsløs journalist, han er diabetiker. Jakob Fink hedder han. Han er diabetiker. Og det er ikke bare fordi, det skal være besværligt for ham at leve. Det er noget, der bliver brugt i bogen og i plottet, og som er ret vigtigt for, hvad udviklingen der sker. Okay. Så det er en del af optrængen. Ja, og i Rømer-serien har jeg ligesom tænkt det i mål. Altså, jeg ved ikke helt, hvem der har gjort det i den træeren, men jeg ved, hvordan hans historie og
de mennesker omkring ham, hvad, hvor den slutter, ikke? Ja, okay. Ja, altså nu kan vi snakke lidt om Martin Rømer. Ja. Ja, nu skal jeg passe på, at jeg ikke siger det forkert, fordi ja. Det ligner jo meget dit eget navn. Det er der mange, der siger. og det ved jeg ikke, om det har nogen betydning. Jo, altså det var lidt noget, jeg tænkte på, fordi det, jeg synes, der for mig i hvert fald var vigtigt, da jeg startede med at skrive, det var, at jeg kunne identificere mig med sådan en hovedfigur. I min første bog, Amok, som er en psykopatisk kok, der tænkte jeg ikke lige de baner. Men her tænkte jeg, hvis jeg skal skrive en lille serie, så bliver jeg nødt til at have et eller andet, som er mig i ham. Og så kunne jeg ligesom minde mig selv på, at jeg skulle oprindeligt være døbt Martin. Så er det sagt. Okay. Men det blev afsløring. Ja, det er ikke så vigtigt. Og så har jeg jo arbejdet som videnskabsjournalist i Danmarks Radio flere år. Ja. Så det der med Rømer var jo også nærliggende, den store dansk videnskabsmand. Ja. Og så det er bare sådan en lille spøjs ting for mig. Og så synes jeg også, at det var et godt navn, som jo også gik internationalt. Altså det var også lidt udspekuleret. Men Rømer. Ja, okay. Men hvis vi nu snakker lidt om den karakter, detektiv, så... Ja. Tit i krimier, så er det jo sådan en Philip Marlowe-agtig en, der konen er skrevet, ikke? Og han er lidt for hudlet og drikker lidt for meget. Sådan, sådan er Martin Rømer jo slet ikke. Nej. Altså, nej. Han er egentlig ret ansvarsfuld sådan, på en eller anden måde. Altså, jeg tror, der er rigtig mange, specielt krimiforfattere, når de skal finde på deres figurer, spekulerer rigtig meget i at lave noget, der er en original person. Og at der er jo rigtig mange af de der hårdkogte, rigtende, rygende, stikkende livsløg, alt sådan noget lignende. Så jeg tænkte, hvad hvis jeg nu laver det modsatte? En, der simpelthen er regelret. Et menneske, som har en høj moral og gerne vil gøre de rigtige ting, men som måske har fået en rigtig dårlig start på livet. Ikke? Ja. Og så har jeg jo så lavet det her benspænd med... at hans kone er død. Ja, det kan det starter med, at han kommer tilbage fra orlov, efter hans kone er død, og han står med tvillingepiger på 3 år, og det er hans virkelighed. Den skal han hele tiden forholde sig til, samtidig med, at han skal prøve at opklare de her forbrydelser. Og det er der også en grund til, at jeg har valgt det, fordi hvis jeg skulle identificere med... Altså, min kone er ikke død, kan jeg lige sige. Det er hun ikke, men min mindste nu, han er lige blevet 8 år, ikke? Og da jeg skrev... Detonator var han 5 år. Ikke? Så det der med små børn lå ikke langt fra mig. Og det synes jeg var en virkelighed, jeg kunne relatere til stadigvæk. Og det ville jeg godt kunne bruge. Fordi jeg ved ikke, hvor mange der skifter blæ i danske krimier i dag. Men det gør det, de altså. Det tror jeg ikke, der er mange, der gør. Og det er meget spændende og uhyggeligt, skal jeg hilse at sige. Men, og man kan jo sige, at det er et hårdt liv, fordi han er detektiv. Men han har de her børn, han skal tage sig af. Men han har også sin mor. Ja, hun er også en spændende udfordring. Op, det kan også være lidt der er jo det, skal vi sige, der er det indre liv med, at han har jo ikke været misbrugt, men han har jo været udsat for et svigt, kan man sige. Og det påvirker jo også hans forhold til livet og den måde, han reagerer på. Men også, da hun så pludselig dukker op i den sporløse og har brug for hans hjælp. Og det er jo, hun har jo aldrig hjulpet ham. Nej. Og der er jo også et dilemma. Og han har noget på spil, fordi skal han nu lige pludselig gøre noget for hende, som han ikke synes, hun har ret til? Og det er jo også det. Har han overskud til det? Har han overskud? Ja, han er jo ved at opklare en har han sag. Det? Ja. Ikke? Og det synes jeg er det spændende ved at skrive. Ikke kun fordi det er krimi, men også de der livsforløb, hvor man faktisk sætter nogle sten ud på vejen, og så skal man prøve at løse dem. Ikke? Ja. Altså, den handler jo om en seriemorder, som... ja, det ved som, vi jo ikke. Som, eller måske er det, men der er i hvert fald en krimiforfatter, der bliver myrdet, og bliver myrdet på samme måde som den bog, hun har skrevet, ikke? Ja, altså, ja. Det kan vi godt afsløre. Ja, det også er. Det der med, at det sådan lidt foregår i blandt krimiforfatter og forlag og sådan noget, er det tilfældigt, at din tredje bog, den kommer til at handle om det, eller er du blevet inspireret af det miljø, nej. Her, du kom ind? Jamen, det er inspireret af
af forlæsbranchen. Nej, der, jeg vil sige, der er ikke nogen forbilleder af dem, der bliver slået ihjel, eller de forlæsfolk, der er. Det er ren fantasi. Ja. Men det, der har været sjovt, det var, at da jeg sendte mit første manuskript rundt til Amok, alle de afslag, jeg fik, ikke? Altså, det var jo sådan noget med, kære Jørgen Remer, vi kan desværre ikke, men venlig hilsen, assistent under oplæring, gymnasieelev, et eller andet. Og det var virkelig ydmygende. Altså, man har set, de har læst de første sider, så kan du ikke lige, og sådan noget. Så der var nogen, man godt så, kunne tænke jamen, sig at skrive ind i en bog. Nu var jeg jo så heldig at få den ud på et forlag, men hvor det så var, hvor jeg tænkte, der må der være nogen derude, der er lidt bedre. Og nu kan jeg ikke sige mere. Nej. Men altså, det var også... Det var også en lille frø, der kunne vokse så stort, tænkte jeg. Ja, det føles rart, når de ligger her. Og, ja, det gør og det. Er, ja. Vi er ved at have brugt vores tid op, men jeg kan klart anbefale, at man læser Den Sporløse, og så er der jo altså også det spændende, at man kan gå ud på nettet og finde din bog ja. På Storytel ja. Og Mofibo. Ja, jeg vil sige, at jeg har downloadet den selv. Og nede i vores Dan Ego Libris har jeg en iPad, så hvis man kommer og høre noget af det. Jeg har selv fået lov til at indlæse den. Så kan I jo bedømme, om det er noget, der er værd at høre på. Men ja. Det er meget velkomne til det. Og så vil du signere bøger på også dernede, standen hvis Ego Libris her. Det er lidt svært med e-bøgerne og lydbogen. Men, ja. Så kan man... Tusind tak, Morten. Ja, det er Morten. Meget, der takker.